Industrifonden gav den store gave på 54 millioner kroner, senere blev det til 60 millioner. I alt er fregatten restaureret for 115 millioner kroner. Det var korvetten Tordenskjold, der først affyrede skud ud fra Wien. Skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller er på vej hen mod fregatten Jylland sammen med prins Henrik og et par hundrede andre gæster. Inden de gik til frokost på Ebeltoft Strand, var det hen og hilse på medarbejderne for at sige tak for det store arbejde med restaureringen. Jeg har lige fået opereret hånden. Ikke trykke. Ikke trykke. Og nu kommer vi ned til kontorfolket, så det gjorde det ikke så hårdt. Så. Vi to har det. Vi er godt, ikke? Ja. Som et synligt bevis på vores taknemmelighed er det fregatinstitutionen en stor glæde at kunne overrække hver enkelt fra den faste stab af medarbejdere på fregathalvøen en erindringsgave, som jeg håber til evig tid vil give jer et minde om den opgave, vi i fællesskab har løst. Og må jeg bede Johnny og Morten kom herop for på medarbejdernes vegne som lærling, som smed, at modtage den særlige erindringsgave. Og vi har af praktiske årsager valgt at overdrage gaven på denne måde. Tillykke. Tak skal du have. Tak skal du have for veludført arbejde. Jeg ved det lige om. Det koster en omgang at slå på. Ja, det var ikke meget at slå. Og nu nærmer prins Henrik sammen med borgmester Christian Rose, der er formand for den selvejende institution fregatten Jylland. Nu nærmer de sig skibet. Fregatten Jylland er jo det sidste større egetræsbyggede orlogsskib, der er udgået fra Holmen, søsat i 1860. Det er direktør Jørgen Petersen, prins Henrik snakker med. Om et øjeblik vil prinsen blive pebet ombord af en sergeant, en officer og 2 menige fra Søværnet. Det er skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller, der går bag prins Henrik. Og det rusker godt i den store rig i dag. Så vil hofmarskal Søren Haslund Christensen, der er formand for repræsentantskabet for fregatten Jylland, levere den officielle velkomst ombord på skibet. De mange hundrede gæster tæller ud over prinsen, skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller og dennes nærmeste familie, forsvarsminister Hans Hækkerup, flere generaler og baroner, grever og grevinder, og også efterkommere efter de 2 familier, der i begyndelsen af dette århundrede var med til at redde fregatten Jylland fra ophugning, nemlig familien Løfting og familien Skov. Der er også mange erhvervsfolk med, som har støttet restaureringen.
Desuden er det samlede byråd i Ebeltoft inviteret med. Det er en kold omgang for de mange hundrede gæster. Dagen igennem har det vekslet mellem rusk og regn og en enkelt solstråle. Men det er jo for intet at regne imod, hvordan de 437 mand, der sejlede med skibet, mens det var både i kamp og på togter til Vestindien og Island og andre steder. Det er jo intet imod, hvad de måtte igennem. Vi venter på, at hofmarskalen skal byde velkommen til skibet. Fregatten Jylland er en fuldrigge, det vil sige, at der er 3 master på den, og i dagens anledning er der kommet signalflag op. De skal kun på ved festlige lejligheder. Man kan også se, der er om et øjeblik. Ja, og mærset, det står mærset på stormasten er på 30 kvadratmeter. Det er på størrelse med en god, stor dansk spisestue. Mens skibet var til søs, så kunne søfolkene faktisk leve op. Der arbejdede 180 mand i riggen. Man sagde, at mange faktisk foretrækker at være deroppe, frem for at være nede på de ofte beklumrede banjedæk, der var længere nede i skibet, hvor de øvrige 400 mand boede. Kan du ikke stå på en kasse, sådan at alle vil sige dig, når du taler? Eller læser jeg over bord? Spørg Jørgen, så kan du have en kasse. Og der er derfor højt der. Det ser ud som om prins Henrik vil være arrangementsmester i dag. Nej, en kasse. En ølkasse. Og ønsker hofmarskalen løftet lidt højere op, så de flere hundrede gæster kan se ham. Petersen. På sådan et fint skib har I en ølkasse. En ølkasse? Ja. Jo, for at tage det her. Ja, det skal være fuld. Nej, ølkasse til at stå på. Eller en anden kasse. Ved bygningen af fregatten Jylland, der medgik der i alt 40 ton land egeskov, eller ca. 1600 træer. Ved restaureringen er der faktisk gået en 600-700 træer. 2/3 af træværket ombord på skibet er faktisk udskiftet. Og det er sådan, at man har kunnet bruge nogle af de såkaldte fregatege, som blev plantet i 1807, da den danske flåde blev taget af englænderne. Så nogle af dem har der gjort fyldest på en gammel fregat, som tanken var. Her ser vi fru Ingeborg Warming, som er efterkommer efter fiskeriinspektør Deres kongelige Christian højhed, Løfting. herr minister, herr Mærsk McKinney Møller, mine damer og herrer. Velkommen til fregatten Jylland, som da den blev bygget for 150 år siden, var et flot eksempel på den stolte tradition, Danmark har som søfartsnation. Et fremsynet design, den nyeste teknik, det allermest moderne inden for håndværk, inden for
skibsbygningskunsten. Det største trækrigsskib, der endnu er bygget med en kombination af sejl og motor til fremdrift og manøvrering, hvor den danske marine viste, at et lille land kan vise vejen også for nationer med langt større flåder. I søslaget ved Helgoland den 9. maj 1864 gav fregatten Jylland Danmark den sejr, som i generationer motiverede og inspirerede til indsats og identitetsfølelse. Skib og besætning havde vist, hvad vi kunne, når vi ville, selv når oddsene var stærkt imod os. Søløjtnant Nielsen var med ombord dengang. Han observerede med sin søkikkert de fjendtlige skibe og vidste ikke, hvilken skæbne, der den dag ville overgå hans skib og Danmark. Men han havde troen og modet. Sejren medførte, at fregatten Jylland blev et nationalt monument, og lige siden det efter at have sejlet som kongeskib og på lange togter til fremmede havne skulle pensioneres, så har der været en kamp om at få skibet bevaret som et nationalt mindesmærke. Da fregatten skulle ophugges, så satsede fiskeriinspektør Løfting alle sine penge i et forsøg på at købe skibet for at forhindre, at det blev ophugget. Og det lykkedes ham. Med hans indsats blev fregatten Jylland på danske hænder. Og hans virke fortsattes af godsejer Skov, hvis indsats i en årrække muliggjorde, at fregatten fik et leje ud for Juelsminde. Familierne Løfting og Skov deltog aktivt i bevaringsarbejdet, og det var en stor glæde i dag at kunne sige velkommen ombord på fregatten Jylland til Ingeborg Warming og Ebbe Løfting, som er børn af herr Løfting, og til Gunhild Andersen, som er datter af herr Skov. I dag, langt op i 90'erne, og gode vidner til den langvarige indsats, der er mange gode danske mænd og kvinder er ydet for fregatten i disse mange år. De sidder derovre og er med i fejringen af dagen i dag. Der er mange, der har gjort en indsats. Der har været etableret komitéer og udvalg og selskaber og foreninger. Der er startet indsamlinger og mange slags initiativer er søsat for at muliggøre bevarelsen af fregatten Jylland. Alligevel så stod det ilde til i 1979, da den nuværende institution fregatten Jylland overtog efter selskabet fregatten Jyllands Venner og selskabet til bevarelse af fregatten Jylland, som havde gjort en stor indsats igennem mange år. Heldigvis så er Danmark jo stadigvæk en søfartsnation, som er anerkendt i den store verden. Mange skibe sejler endnu på de store have under Dannebrog. Mange af dem er bygget på danske værfter, og mange af dem sejler med den syvtakkede stjerne som skorstensmærke. Det var en fantastisk begivenhed for alle, der ønskede at bevare fregatten Jylland, da skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller med støtte fra fondene med hans forældres navn gik ind og økonomisk bakkede bevaringsarbejderne restaureringen af fregatten Jylland op. Og da Lindøværftet blev sat til at arbejde på restaureringen,
så skete der lykkeligvis det igen, at de bedste hoveder og de bedste hænder inden for dansk skibsbygningskunst igen fik fat i fregatten Jylland. Vi kan være heldige i Danmark. Søløjtnant Nielsen, hvis kikkert vil befinde sig i museet, når det åbner om ikke så længe, er en af dem. Mange kendte og ukendte, der kæmpede for fregatten Jylland på dagen, hvor slaget stod, og i de mange år derefter. Når vi har personer, enkeltpersoner af den slags iblandt os, og personer som skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller til at stå bagved og i dansk skibsfart som dets mest markante skikkelse igennem en hel menneskealder, så er der en fremtid. Det er mig en meget stor ære og glæde i dag, hvor fregatten står for vores øjne færdiggjort igennem tusinder af personers indsats, men nu slutteligt ved indsatsen fra skibsrederen. At give ordet til Mærsk Mc-Kinney Møller. Værsgo. Først mange tak for den alt for fornemme introduktion. Kølen til fregatten Jylland blev lagt på Nyholm i 1857. Den 11. juni, fregattens protektors fødselsdag. Man var forudseende. I 1962 indlemmedes det færdige skib i flåden, og 2 år efter deltog Jylland, som vi netop har hørt, ærefuldt i vort sidste søslag. Der foreligger mange beretninger om denne træfning, men følgende, som jeg forleden modtog, var en venlig, betænksom, interesseret, er sikkert ny for de fleste. Brevskriveren beretter, at han som barn under besøgen i boder traf trompeter Lund, der var trompeterdreng ombord på Jylland under slaget ved Helgoland. En dag sad denne dreng på den gamle trompeters knæ, medens denne fortalte om dengang. Vi kom sejlende, og pludselig siger kommandøren, dreng, kan du blæse fjenden i sigte? Og så blæste jeg fjenden i sigte. Og så siger kommandøren, dreng, kan du blæse klart skiv? Og så blæste jeg klart skiv. Og så siger kommandøren, dreng, kan du blæse til bøn? Og så blæste jeg til bøn. Så knælede vi ned og gav os skud i vold. Og så siger kommandøren, dreng, kan du blæse gå på? Og så skød vi, og så brændte hun. Altså fjenden. Danmark stod alene dengang. Kun på søen klarede vi os. På land var overmagten for stor. Men det er værd at erindre, at selvom vi tabte store landsdele, mistede vi ikke vores selvrespekt. Og gennem mange år ej heller viljen til at forsvare os på ny, hvis det skulle blive nødvendigt. I dag kan vi glæde os over atter at have et forsvar, vi kan være bekendt. Og som NATO-partner står vi ej heller alene. Siden Jylland udgik af flåden i 1908, har den fristet en usikker skæbne, som man som dansk, trods manges
gode indsats ikke behøver være særlig stolt af. Fregatten er nu genopstået, er i god stand. Den vedligeholder imidlertid ikke sig selv, og det er dejligt, at der er en god institution med en interesseret protektor og en meget aktiv direktør til med bred dansk opbakning og foreninger, der støtter den, fremover at sørge for vedligeholdelsen. Jylland må ikke på ny forfalde. Vedligeholdet må ikke forsømmes. Skal jeg i dag udtrykke et ønske, må det da også være, at fregatten meget længe må minde danskere om vor fortid og mane til, at vi altid opretholder viljen til at forsvare os og vores dejlige land, og stadig vil øve den indsats og bringe de ofre, som det kræver. For lidt mere end 5 år siden, den 14. januar 89, overrakte jeg deres kongelige højhed bekræftelse på, at AP Møller og Hustrus Fond ville bekoste den gennemgribende restaurering af fregatten, og at Odense Stålskibsværft ville udføre arbejdet. Jeg gjorde opmærksom på, at der var lang opløbstid, men stillede i udsigt at aflevere det restaurerede skib til prinsen den 1. april 1994. Afleveringen sker 7 dage for tidligt. Fejlen er min. Jeg overså, at den 1. april i år er langfredag. Og i det jeg hermed på fondens vegne afleverer fregatten Jylland til deres kongelige højhed, skibets protektor, vil jeg gerne takke for gnidningsfrit samarbejde gennem 5 år med alle engagerede mennesker, der har haft med fregatten at gøre, samt takke de brave medarbejdere ved Odense Stålskibsværft, som har påtaget sig denne uvante opgave og dygtigt udført det vanskelige og krævende arbejde. Tak. Herre skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller. De ved, som alle gør, at sejlsport er en glæde for mig, lige så vel som det er for dem. At det er en spændende udfordring i en ny båd at deltage i konkurrencer og stævner, eller bare nyde at sejle. Tro nu ikke, at jeg tænker på at dyrke sejlsport med fregatte Jylland. Det er pragtfulde skibs, de lige har overdraget til mig. Jeg takker dem og den samlede fondsbestyrelse for den storslåede gave, som vi nu ser her, så smukt restaureret foran os. Fonden, som bærer deres forældres navn, har skrevet sig ind i fregatte Jyllands historie. Da vi i begyndelsen af 1989 mødtes på Amalienborg, hvor de afleverede et gavebrev til total restaurering af fregatten, kunne man spørge, hvordan man kunne være sikker på, at prisen ville blive 54 millioner kroner, og at fregatte Jylland kunne være færdig inden 60 måneder
fra 1. april 89. Tiden har vist, at begge dele var rigtigt udregnet. Og jeg er sikkert ikke den eneste, som er dybt imponeret over den sikre forudsigelser. Det har været en glæde, sammen med dem, herre skibsreder, at følge udviklingen i restaureringsarbejdet og se, hvorledes fregatten er blevet genskabt. På fregattens institutionsvegne takker jeg for det gode samarbejde. Det har været såvel med fonden som med Odense Stålskibsværft og Lines medarbejdere. Et samarbejde, som har fundet sted i glæde og respekt. Vi kan i sandhed sige, at vi i dag fejrer redningen af et stykke Danmarks historie. Jeg er overbevist om, at mange tusinder danskere glæder sig sammen med os over, at fregatten Jylland er reddet. Alle disse gode danske mænd og kvinder står bag mig. Når jeg siger dem, herre skibsreder, tak for, at de påtog dem at sikre restaurering af fregat Jylland i 89, og at de i 92 gav fregatinstitutionen yderligere en gave, således at fregatten ikke blot er restaureret, men også udrustet. Jeg er dybt taknemmelig for deres storslåede gave, som jeg herved giver videre til institutionen Fregatte Jylland. Jeg vil bede alle udbringe et trefoldigt liv for Fregatte Jylland. Fregatte Jylland, længe leve! Hurra! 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 Deres kongelige højhed, som beskeden tak for den velvilje, de har udvist over for fregatten Jylland, ved at være projekter for og dermed samlingspunkt om restaureringen af fregatten, er det mig en stor glæde på vegne af fregatinstitutionen at overrække dem et nyslået medaljesæt i guld. Herre skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller, som en symbolsk tak for den enorme velvilje, de samt Almenfonden i forening har vist den selvejende institution ved at skænke en færdig restaureret fregat, er det med lige så stor glæde, at jeg på fregatinstitutionens vegne overrækker dem et nyslået medaljesæt i guld. Tillad mig ved samme lejlighed at udtale den store taknemmelighed, jeg som borgmester på kommunens vegne kan udtrykke over fremtidigt at skulle være hjemkommune for det nationale klenodie, de ved deres velvilje har skabt for Danmark. Kære gæster, nu har vi vist fået luft nok, så nu vil jeg foreslå, at vi går foran i skibet og tager de 2 nedgange, der vil ligge fremme foran, går ned på batteridækket omkring kabyssen, hvor der vil blive serveret
en fregatøl, og der er så et par små overraskelser dernede. Så man bedes vende front, gå fremad og ned gennem skibet, og så er der tid til besigtigelse. Værsgo. Efter at fregatten var kommet i dok. Som det ses her, blev det gamle skib klædt af helt ned. Nå, okay. Nu er vi vendt tilbage til, jeg så lige nogle billeder i gang, nu er vi vendt tilbage til dækket, som det ser ud i dag, festklædt og en vældig stormsusen i riggen. Folk er nu på vej nedenunder. Som jeg nævnte, så fik skibsreder Mærsk Mc-Kinney Møller et guldsæt, hvor der på forsiden var et tryk af kong Frederik den 7., som godkendte tegningerne til bygningen af fregatten, som var skibsnummer 48 fra Holmen. Hans kongelige højhed, prins Henrik, fik et tilsvarende sæt. Og nu er gæsterne på vej nedenunder ned på batteridækket, hvor der er en anden stemning, end da skibet var i krig. Dengang var der 30 kanoner hernede. De bliver nu erstattet af trapper for ikke at tynge skibet for meget. På øverste dæk og i kaptajnens kahyt agter på batteridækket kommer der 16 af de originale 2 tons tunge kanoner. Det var dem, vi hørte de 3 skud fra i begyndelsen af udsendelsen. De skød dansk løsen, som der blev nævnt. Det er 3 skud med 5 sekunder imellem hvert skud. Nu spiller tamburkorpset. Vi er nu ude i kaptajnens kahyt agter. Her ses styrepinden ned til roret, og det flotte tovværk går så ud til rattet, som er længere fremme. Der står et reserveret hernede på batteridækket. På øverste dæk så vi jo, mens talerne var, det flotte, nylavede ret, som er en kopi af det gamle. Prinsen og Mærsk Mc-Kinney Møller og borgmester Christian Rose ned på batteridækket. Man kan jo godt se, at folk er blevet lidt højere, end de var dengang i 1860, da skibet blev bygget. Der var der nemlig 170 cm op der, så de må bukke sig lidt. De kommer ind i salonen, i kaptajnens salon, hvor der er dækket op med fregatøl. Den er brygget specielt for at hædre fregatten Jylland. Thor Bryggerierne giver 10 øre for hver solgte øl til den fortsatte vedligeholdelse af skibet. Her ser vi den. Alle gæster i dag får for øvrigt en øl og et glas med fregatten Jylland på. Ja, de gnider hen, og det var også en kold omgang at stå derude, men det blev dog nogenlunde i tørvejr, at talerne blev holdt. Det er Knud Jensen, formanden for Museumsforeningen, der overrækker en bog, skrevet til fregatten Jylland, Ebeltoftens Søkøbstad. Bogen er netop udkommet i forbindelse med en udstilling på det lokale museum. Det er museumsdirektør Jakob Vedsted. Eksemplar nummer 2.
Jakob Vedsted og Knud Jensen, der er formand for Museumsforeningen, har sammen skrevet bogen. Og det er glaskunstneren Finn Lynggaard, der i dagens anledning har lavet en gæstebog i glas, så det er meningen, man vil bede Prins Henrik og Mærsk Mc-Kinney om at ridse deres navne ind til minde om dagen. Man må håbe, de får lidt varme i hænderne inden, for det er jo ikke let at ryste på hånden, når man skal skære i glas med en diamant. Ja, jeg er klar. Vi har et prøveark. Hvis der kommer noget, jeg har lyst til at prøve først, så vil vi bede dem om at skrive på den første side. Det er meget enkelt. Det er sådan ligesom en bygge. Ja. Og det Ja. Er det alvorligt, eller er det prøvet? det her, det er prøvet. Det er prøvet. Ikke for hurtigt. Ja. Ja. Sådan. Så er der en lille side, der er hurtigt. Og hvad vil de have? Mit navn, eller Deres navn. noget andet? Navn og stilling. Ikke for hurtigt, sådan et rimeligt tempo. Og det må gerne fylde stort. Man skal lige have lov at løbe sådan. Ja. Flot. Ja, det er super. Helt professionelt. Ja, her er vi henne ved komfuret, som lige er blevet lavet. Det er lavet af en lokal smed, Arne Hansen. En kopi af det gamle komfur, som stod på fregatten Jylland. Han sad som så sent som i aftes og arbejdede på kobberkarne, som er sat ned her. Her får de øvrige godt et par hundrede gæster hver serveret en fregatøl og et glas. Og jeg tror ikke, det er sådan nogle øl, man skal have så mange af. Den er på 7,3%. Lad os gå nogle år tilbage. Vi har fulgt restaureringen siden 1986, 2 år efter fregatten var kommet i dok. Som det ses, så blev det gamle skib klædt af helt ned til banjedækket. Før opbygningen kunne gå i gang, måtte skibets kølesprængning ordnes. Alle træskibe buler med tiden ud på midten, fordi vandtrykket her er størst. Denne bule vokser, så længe skibet ligger i vand. Skibet kom i stål, seletøj og vand blev langsomt lukket ud. Og ved hjælp af hydraulik... Og der kan man se på de 2 mærker her, at det der stød der, det har gabt så meget engang. Og det er så gået så meget sammen. Og samtidig kan man også se, at de har forskudt sig i forhold til hinanden, på grund af, at skibet det er blevet 30 cm kortere ved opretningen. Ja, fregatten fik på nogle få år sin gamle slanke form tilbage. Et skibsværft tager form her i 89, det år, hvor AP Møllerfonden gav de første 54 millioner kroner, så Odense Stålskibsværft Lindø kunne restaurere skibet.
op og stå. Så lad den ud. Nu var du lidt. Nu bliver vi nødt til at stoppe lidt. Ja, den er der! Det kan da heller ikke være bedre. Jeg kan godt sige ja. Ja. Det ser godt ud, at der er lidt af det gamle, der kører vi over på fregatten. Det er jo et gammelt skib. Men der er også mange af de gamle motorer, der er gode nok i dag. Helt sikkert. Der er 20 flanker midt igennem hele skibet, som bliver stemt ned over de store bjælker, der er. En krafttamme ned. Og det skal vi arbejde have streget af, og så have alt det stemt væk. Det er noget med, at skibet er så stort og så langt, at når det så kommer ned over de store bjælker, så har det sådan stabiliseret en del, det der nedstemning. Men det er altså kun midt igennem hele skibet. Lidt længere. Skal vi have et til? Ja, så 4 på den lille. Og så 4 vi lidt på den lille. Det er, at du hopper foden lidt. Det er skæv. Resten skæv. Nej, foden er du på. Trækker skæv. Så op det, og må kigge lidt ned. Og så hopper foden lidt. Og må lige. Ja, vi er i bunden af skibet, hulskibet. Måske det mest hellige sted ombord. I hvert fald er det utroligt smukt. Det er det virkelig originale træværk fra dengang skibet og kølen blev lagt i 1857. Et af de få steder, hvor håndværkerne ikke har pillet så meget, Peter Hansen. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Vi har ikke pillet ret meget her. Vi har med meget nænsom hånd ført skibet tilbage til 1860 eller 57, for når det nu var, at det blev bygget. Det eneste nye moment, vi kan sige, der er hernede, eller 2 nye momenter, det er de grå søjler, vi ser her, og det er broen, vi har lavet derovre i styrbord side, som er til glæde for turisterne, så turisterne kan se det enormt flotte stykke skibstømmerarbejde, der er lavet her, da skibet blev bygget. Men hvordan har I kunnet undgå, at der kom råd og svamp og hvad der ellers kommer i sådan nogle træskibe netop hernede? Ja, langt det farligste ved gamle træskib, det var jo ikke krudt og kugler. Det var råd, som du siger, og svamp. Og det har vi kunnet undgå på den måde, at vi har konserveret skibet med et konserveringsprodukt. Jeg nævner ikke navnet, men det er et godt produkt. Og du har så i dag måttet tage afsked med en del af de kolleger, som har arbejdet på skibet, men bliver selv tilbage. Hvordan er det at stå sådan, Peter? Ja, altså det er vemodigt at sige farvel til så mange virkelig gode og loyale medarbejdere. På den anden side, så er det jo også dejligt,
når man på en gang har fået tilbudt jobbet i Æbeltoft og restaureret fregatten, så er det jo også dejligt at kunne blive her. Og jeg er meget taknemmelig for værftet og for hr. Møller og for hr. Jørgen Petersen, at de har ment at kunne bruge mig fortsat et par år. Ja, der er noget med en vedligeholdelsesplan, Jørgen Petersen, som I er i fuld gang med at udarbejde. Kan I holde det gamle skib i gang? Altså i dag fester vi, og i morgen tidlig, der begynder vi at sælge billetter. Og det gør vi jo, fordi der skal nok 6-8 mand til at vedligeholde fregatten. Og det skal vi så bruge til evig tid, fordi altså nu har det kostet 115 millioner at gøre den i stand. Og nu må den ikke forgå, og det har vi tænkt os at leve op til. Men kan I klare jer uden AP Møller millionerne fremover? Ja, nu vil jeg være en skurk, hvis jeg sagde, at det kan vi sikkert. For tænk, hvis nu man hørte det og sagde, nå, så er vi færdige med at støtte dem. Nej, jeg vil tro, at altså, det er jo en kæmpe opgave ude i al evighed. Og med det samarbejde, vi har haft indtil nu, så vil jeg da bestemt ikke på nogen måde udelukke, at det samarbejde, det vil der komme igen en gang. Men de første par år her, med det meget store besøgstal, vi har, der vil vi kunne etablere de ting, vi vil, de rigtige værksteder, træskibshavn osv. Så vil der gå nogle år. Så skal vi måske have en større omgang igen. Men det er klart, det er det daglige vedligeholdelse, der er utrolig vigtigt. Og det vil have første prioritet. Lige meget, hvad vi ellers gerne har at drømme omkring i vores område osv. Først prioriteten det er, at fregatten skal vedligeholdes 100%. Men derfor undgår man ikke om måske 15 år, at rigningen skal fornyes. Så kommer vi sikkert tilbage til alle vores gode gamle venner, som har betalt indtil nu. Men kan det ikke nemt gå hen og blive et meget dødt skib, der kommer til at ligge her, selvom der går en 6-8 mand og pusser og polerer lidt? Nej, altså allerede til næste vinter, der laver vi jo vores museumskaj. Og der vil så ligge 4-5 skibe fra Væsen og Værn. Og så skal vi til at bygge det rigtige museum. Og det bliver så også den skal jo fortælle den spændende samtidige historie om fregatten der fra 1860'erne. Nej, jeg tror, at de næste mange år, der ved vi godt, hvad vi skal gøre af ting, og det vil være spændende. Har bliver ikke i mange år sådan en stille og rolig område. Men bliver den træskibshavn, som du ønsker dig så brændende, bliver den til noget? Ja, til næste år er den her. Vi får se. Og held og lykke med det. Tak. Mere end 500 personer har været med ved restaureringen af fregatten Jylland. Hovedparten ansat under det AP Møller-ejede Lindø-værft. Og som noget lidt usædvanligt er 3 skibstømrerlærlinge blevet uddannet undervejs, eller det vil nu sige næsten. Den ene af dem, den 20-årige Morten Ulrik Jensen, bliver færdiguddannet i oktober. Morten, en af dine opgaver som lærlinger har været med til at lave hele det her igennem skibet. Hvad er det? Altså, det vi har her foran, det er vatterbordet, og så kommer livholden her. Det er sådan set de 2 stykker, som forbinder dækket og så op ad siden af skibet der, garneringen. Det er nogle store formater, du har arbejdet i her. Ja, altså det er vældig store. Det er ikke nogen, vi kunne løfte på selv. Det er noget, vi har haft kran til at hjælpe med at få rykket på plads og sådan. Og passede skidtet så? Ja, det passer som regel. Men der er også en anden ting, du har været med til at lave herhenne. Ja, så vi har gået og lavet på de her vindebomme, som vi har lavet det sidste af, hvor nogle andre har lavet kapstand. Det er dem, som folk går rundt når de slinger. Og det er virkelig håndarbejde? Ja, det meste af det, ikke? Altså, vi har selvfølgelig brugt nogle elektriske maskiner, men så til sidst så har vi pudset af med høvl og så sandpapir. Så har det fået noget olie til sidst. Skibstømrer og lærling ombord på sådan et gammelt historisk skib. Har du følt noget særligt ved det? Ja, altså, jeg var glad for at være her i hvert fald. Det er helt sikkert, og det har ikke været så sur en chance at komme på arbejde altid. Altså, det har selvfølgelig været dage, hvor det har været dårligt vejr, og man har haft lidt dårligt arbejde, men ellers i det store hele, så har jeg været utrolig glad for at være her. Men har du tænkt på, at det var et historisk skib, du var på? Ja, altså man er jo gået hele tiden med alle de spørgsmål, man har fået af turister og sådan, og prøvet på at besvare så godt som muligt, altså prøvet at læse på tingene lidt en gang imellem. Hvorfor var det netop skibstømrer lærling, du ville være? Det ved jeg ikke. Det tror jeg også mere var et tilfælde, men jeg tror, det var godt, jeg valgte det her. Det er i hvert fald lige mig i hvert fald. Det har jeg været glad for. Men nu her i overmorgen, så bliver I næsten alene tilbage med en mester og et par svende. Hvad skal I så i gang med? Ja, så skal vi i gang med at bygge en stor frakaserjolle, som skal stå op på øverste dæk. En redningsjolle. Så det begynder vi på her snarest muligt. Ja, og så er vi igen nede på
batteridækket, hvor stemningen stadigvæk er god, og hvor folk er rundt og se på nogle af de mange smukke detaljer ved skibet. Og her kan vi se komfuret, som vi omtalte tidligere. I øvrigt så kobberkedlen og gryden der, det er de originale fra fregatten Jylland. Og her i kongesalonen, der sidder jeg med en af dem, der har været med ved restaureringen af fregatten Jylland, Bernd Kure. Du er garanten for, at de historiske detaljer er i orden. Er det så det? Det er det. I hvert fald de synlige, men også de usynlige. Det har vi lagt meget vægt på at lave et meget seriøst projekt her. Vi har jo revet os meget i håret og har selvfølgelig måttet lave nogle små kompromiser indimellem, men resultatet det er det højst opnåelige. Har I lært nogle ting om håndværk ved at studere fregatten her? Det har vi i høj grad, fordi det er ved at skille fregatten ad, at vi har lært, hvordan den så skulle sættes sammen igen. Vi har ikke, det er jo skibstømmer fra Hvide Sande og fra rundt omkring, ikke? Hvis vi havde givet dem frie hænder, så havde den kommet til at ligne en mellemting mellem en supplybåd og en fiskekutter. Så det er klart, vi har ved at skille den ad, har vi lært alle detaljerne, og så samtidig med de gamle tegninger i rigsarkiverne og gamle billeder. Ved at studere dem, ikke? Så har vi fået et korrekt skib ud af det. Og nu står vi så med det færdige resultat her, som du har været den historiske garant for. Hvad nu i fremtiden? Bliver du at sikre, at det også bliver fortsat det historiske arbejde her? Ja, jeg føler mig lidt ligesom en dreng, der har bygget en modeljernbane, og nu sidder han så med den foran sig, og når man så skal til at lege med modeljernbanen, det kræver sin mand, vil jeg sige, fordi et af nu, at skibet ligger her, men fremtiden er meget vigtig. Selvfølgelig er det meget vigtigt at få penge ind til den daglige drift, men samtidig er det også vigtigt at holde et højt museumsfagligt niveau. Og derfor så for eksempel har jeg fået idéen til Skonnerthavnen, hvor vi bygger en havn foran her, hvor der kan komme, også med fyrskib og så videre, vi har ikke, plus besøgende skånder, der giver Stage og Dannebrog og så videre. Skabe lidt maritimt liv omkring fregatten er meget vigtigt, fordi vi har jo den gågaden i Ebeltoft betænkeligt tæt på, og det er også udmærket, men der må ikke blive for meget perlegrus og parasoller og torvvogne. Men kommer fregatten så til at ligge som sådan, kan man sige, en død billedkulisse til det andet, der foregår omkring den? Nej, det gør den ikke. Vi lægger netop Skonnerhavnen lige foran fregatten, sådan at fregattens master kommer til at ligge imellem de besøgende skonnere. Så vi håber på, at der bliver meget liv, især maritimt liv omkring fregatten. Og det er også det, vi har lagt vægt på her i omgivelserne ved at lave en kanal, så fregatten kommer til at ligge på en dokø, så man ligesom går ud på jeg kommer fra Holmen og er lidt miljøskadet derindefra, og vil egentlig gerne have det her til at ligne lidt et skibsværft. Men du sagde til mig på et tidspunkt, vi talte sammen, du var bange for, at der kunne blive for mange røde pølser over det her. Hvad mener du med det? Jeg er ikke bange for det, for jeg ved, at pengene skal ind. Men samtidig synes jeg, at vi skal være man kunne vælge tre ting. Det kunne være et monument, et stift monument, meget firkantet sagt det her, eller det kunne være et museum, eller det kunne være en pengemaskine. Og der mener jeg, at man skal vælge mellemtingen, museet med et højt fagligt niveau, som er ligeværdige partnere med for eksempel Vasa og Victory og de andre Constitution i Amerika, så vi på lige niveau kan udveksle erfaringer, og jeg håber, der bliver ved med at være et museumsfagligt høj standard. Så de røde pølser ikke tager overhånd. Tak skal du have, Bernd Kure. Ebeltoft Museum fejrer, som vi nævnte lidt tidligere i udsendelsen, også fregatten Jylland. Forleden åbnede udstillingen Ebeltoft, en søkøbstad. Og i den forbindelse er der udgivet en bog
tilegnet netop fregatten Jylland. Billedet er fra 1886, da fregatten Jylland var i Ebeltoft Vig. Med ombord var i øvrigt den 13-årige prins Karl, som vi har et billede af her. Det billede fik direktør Jørgen Petersen for øvrigt overrakt ved udstillingens åbning. Det var taget fra et lille billede, der blev fundet i Det Kongelige Bibliotek. Prins Karl blev senere i 1905 konge af Norge under navnet Håkon den 7. Fregatten vendte først tilbage til Ebeltoft igen i 1960. Her ser vi den ved bugseringen fra København med mastekranen i baggrunden. Flere jyske byer kæmpede om at lægge havn til den gamle orlogsmand. At det netop blev Ebeltoft skyldtes nok mest en meget ihærdig turistforeningsformand i Ebeltoft, den nu afdøde politiassistent S.A. Jensen. Det må være naturligt, at vi anbringer fregatten Jylland i Jylland. Og det er derudfra, at jeg gik så hårdt ind i kampen for at få den placeret her i Ebeltoft. Men det viser sig, at der var jo masser af byer i det ganske land, der gerne ville have fregatten Jylland. Og jeg vil ikke sige, at vi førte en kamp, men jeg vil sige, at vi brugte nogle, ikke fif, for det var ærligt spil det hele, men altså vi blev ved at køre, indtil til sidst, at der blev afholdt et møde her i Ebeltoft med en hel masse museumsfolk og kommunale folk fra store dele af Jylland. Og allerbedst, som man skulle så have et stykke smørbrød og en kop kaffe og en øl måske. Midt i det hele, der siger Knud E. Hansen, den nu afdøde skibsingeniør, og så professor Brøndsted, de peger sig hen til mig, unge mand, kunne de ikke lige køre os ned på havnen igen? Vi har nemlig været nede og se stedet her, hvor den skulle placere os. Og disse to herrer, virkelig kapaciteter inden for både det ene og det andet. Da de stod og snakkede lidt, jeg stod sådan pænt tilbage, og så siger de, ja, det er her, den skal ligge. Den officielle del af festen for fregatten Jylland er ved at være forbi. Men der festes videre i Ebeltoft. Om få timer lyder nok en salut fra den gamle fregat, og en folkefest for 600 gæster går i gang. Med prinsens livregiment, og det var ved Helgoland, siger vi farvel fra Ebeltoft.